hvor Yes We Can sloganet i løbet af kampagnen har været, ja, vi kan stemme på Obama, eller ja, vi kan blive vælgere. Vi tæller også, vi kan være med her. Vi er med til at tage ansvaret for staten. Så i det øjeblik, han er blevet valgt, så har han den her lange historie om den ældre dame, som jo ikke har været involveret i alle de her ændringer, men som har levet i den tid. Så hun bliver sådan en slags sindbillede på, hvor langt USA er kommet. Og så kunne man sige, hvor er det gået godt? Nu er vi her. Nu er jeg præsident. Hurra. Og det er ikke det, han bruger det til, vel? Han bruger det faktisk som en trampolin eller som en vippe og siger, nu går vi videre. Så Yes We Can bliver sloganet for de nye mål, de nye udfordringer. Det bliver ikke et konstaterende, ja, vi kunne gøre det. Det bliver snarere, vi er kommet så langt, og vi kan fortsætte. Der er energi, og der er momentum i det her.